Hvor er vi skal hen? Vi skal til Steffen. Så. Fedt, mand. København. København. Yes. Hehehe. Jeg tror ikke, det er Randers, vi. Det er hårdt. Så farligt. Hvor er vi henne nu? Det ved jeg ikke. Vi skal over, hvor vi er henne. Seriøst? Ja. Min nu. Min der tykker, hvor vi er. Hvor er vi så? Det ved jeg ikke. Hvor tror du, jeg er? Ja, jo. Nå. Det er pisse. Nå. Du var til færgen. Hvad? Du var til færgen. Nå. Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Hvad? Hvor er vi? Jeg troede, du ville tage billede. Vi er vel. Ja, det er der. Oh shit. Hvor er vi henne nu? Vi er på en McDonald's. Hvorhen? McDonald's. Hvorhen? I København. København. Så er vi ankommet til hotellet. Og vi skal sove her. Der magien sker. Hvad? Ja. Af en eller anden grund er der 4 senge, men fuck det. Det er mig. Så er det til tøsbørn, det er styr med. Prøv lige at filme på mig, når jeg siger det. Det er til tøsbørn, hvis vi skal have dem med. Ja. Og vi har lige været over ved. Jeg er også fuld af pis. Vi var over ved Rundetårn og hilse på Claus. Hvor vi købte en ny linse. Så vi er bare så klar. Hvordan er badeværelset? Det kan stå et uge her, når det er du i bad. Så kan jeg skide, når du er i bad. Ja, jeg ikke troede, vi skulle gøre på andre måder. Det er det. Ja. Så er vi lige til at gøre os klar, og så er vi klar. Ja. På vej mod Forum. Gang i den. Det er lige herhen. Det skulle det gerne være. Er du klar, Thomas? Ja, for helvede. Ja, for helvede. Det er ondt i mine ben. Det er ikke før, jeg kan over. Jeg skal ud og have nogle bajere. Hvad spiser jeg fyr? Batman og sådan holder, mand. Jeg er klar til at få nogle bajere. Ikke også, Thomas? Jo, for helvede, vi kommer med noget. Ja. Men herfra, så dernede, der med baller. Det gør ondt. Så er der øl.
Det er ligesom to. Ja. Test. God.